Men hvorfor fortalte de om det? Du snakkede om det. Fredag, da vi skulle ind på huset med. Neverland. And in a Nej, way det var that efter. sanitized, romanticized, made for Det children var, safe det var om environment lørdagen at i min Disneyland seng. Vi snakkede om was det. his reality. This home video taken at the Jackson Ja, men family hvis vi har house snakket in om noget Seattle. den lørdag. Michael fantasized Jeg vil også about gerne. playing his Vil du ikke alter også? ego. Så det var lige meget, at slet ikke snakke med om det. Because Michael was robbed of And then his they- childhood, because of his Ew. having been made to be a star and essentially exploited by the family, he didn't have a childhood. On tape, Jackson also shared an Se hun flotte tæer. Se min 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 tæer. Søs. Hold lige op. Søs. And what he would do, he would give kids rides, 60 pounds or under, and that's what he would do all day, do tricks. By 1982, no one imagined that 21-year-old Michael Jackson could top the success of his first solo album, Off the Wall. But Michael was eager to prove it. Slå du op i skid. Svin. Michelle, hvad har du gjort siden har lugtet sådan en lort? Man kan faktisk ikke lugte. Det er faktisk rigtig værd. Det er dig, der ikke kan lugte noget. Det kan du helst se. Michelle, du smadrer dig til glas. Undskyld. Eller prøv lige at samle det op eller et eller andet. Fjolles, mand. Det var altså ikke med vildt. Nej, det siger du jo godt nok, men... Gider du? Har han filmet det? Nej. Eller er der ikke mere, hva'? Der er sgu da også noget inde under. Jeg skal nok kravle ind under. Maja, det var søs. Skal jeg bare skynde for det? Hey! Ja, prøv lige at flytte bordet. Så det vælter det ikke engang til. Ja. Så er du skid, når du falder ned. Hun griner mig så meget, der er så meget tryk på mig og skid. Han er monobryn. Det var også en på ferie. Han er godt nok monobryn. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Der var en mand på ferie, der voldte mig monobryn. Gik bare. Ej, skal vi gå ud og ryge? Jo, 2 sekunder. Der er stød der. Filmer du? Nej. Nå. Jeg sidder bare og kigger på billeder der. Så skam. Prøv lige at passe på glasset. Ja. Jeg har styr på det. Nu er alt under kontrol. Store valrøst, der kommer op i den sofa, der er bare... Det var lige før, at den gik i stykker. Det var det altså. Skal vi gå ud og få den smøg der? Venner! Synes der ikke nogen, der reagerer på venner? Maja. Hvad? Jo, Lad os så komme der. Ja.